Alright, Vessel Fan. De bliver fandme at spise noget lækker mad, Shane lige har lavet til mig. Men i hvert fald guys, hjertelig velkommen til den her video. Som I kan se på overskriften, så er det her måske lidt uforventet. Og rolig nu, det er ikke ligesom sidste gang, hvor jeg tog til USA. Det her det er faktisk ikke nogen sponsoreret video, eller jeg har faktisk... Jeg har sponsortøj på, så... Så jeg kan claim, tror jeg. Nej. Det er faktisk relevant i forhold til det, jeg skal snakke om den video her, fordi, som I siger på titlen, så skal jeg tænke mig, Jax, skal du på ferie? Skal du, hvorfor, hvad er kontekst, hvad er, Jax, fortæl os lige noget. Det jeg skal, det er, at jeg skal til England i tre ugers tid med min skole, det er en studietur, og den er faktisk betalt af skolen, hvilket er rimelig nice, HTX, gang gang, shishi, hvad. Nej, det er sådan noget, der hedder Erasmus eller sådan noget, det er program EU, de kører, så er den linje, jeg går på. Der skal vi sådan 3 ugers praktikforløb til England, og så grunden til, at jeg har fået lidt fint tøj blandt andet, det er fordi, der, når vi skal over England, så skulle vi have mere anstændigt tøj på, for nu har jeg jo ikke rigtig nogen som sådan arbejdsplads ud over min egen. Jeg havde ikke rigtig noget fint tøj. Så The Shaping of New Tomorrow, det hugger mig lige op med noget lækkert lir, hvilket er fucking nice. Så tak til dem. Hashtag reklame, tror jeg. Eller noget. Jeg har fået det af dem, så det skal siges. Men det jeg vil snakke om den video her, fordi der er nok nogen, der tænker, at lige pludselig er jeg vlogger for England, og de forstår ikke helt, hvorfor fanden er du derinde. Det er lige for at give noget information om, at på lørdag den 9. februar, der tager jeg til London sammen med min klasse, og kommer der video derfra? Ja. Det håber jeg, og det gør der. Det er garanteret. Men kommer der så streams derfra? Det er det, jeg ikke ved. Jeg vil undersøge det. Jeg tager min bærbar med. Jeg tager en webcam med. Måske har jeg også mulighed for at kunne spille noget derovre, hvis jeg kan låne en PlayStation eller købe en PlayStation derovre eller et eller andet. Gerne sådan, jeg vil gerne investere lidt, så jeg kan lave noget indhold til jer derude. Så det er 100% muligt. Men hvis jeg skal være på sådan et arbejde, praktiksted, hvor jeg skal være der fra 8 til 16, plus at de er en time bagud, så er det først kl. 17 herhen, jeg bare skal fri, så kan det godt blive lidt sent på dagen, jeg streamer. Eller at det bliver måske lidt tight med at streame, fordi over i England har de rigtig sådan, jeg vil ikke sige lorteforhold, men vi er rigtig privilegeret her i Danmark, hvis I ikke vidste det. At vi har fibernet næsten hvert hus. London har ca. 7 millioner indbyggere. Det er på størrelse med en 4/5 af Sjælland. Så forestil jer, 6 gange så mange mennesker som Sjælland, men 4 gange så lidt plads. Så, og de bor rigtig tæt derovre, ejendomspriserne er nogle af de højeste i hele Europa. Det er helt åndssvagt. Så det skal jeg over opleve, og jeg skal som praktik, som fotograf derovre. Så tænker jeg nok, hvorfor fanden kunne du ikke fotograf, Jackson? Nej, det er jeg ikke, men jeg kan godt finde ud af at lege med kamera, og jeg kan også godt lide at lege med kamera. Så tag det her med over, og så får jeg lavet nogle vlogs også derfra. Så jeg står også stadig i et dilemma om, hvilken slags vlog jeg skal lave derfra. Fordi hvis I ser på mine USA-vlogs, hvordan de er, så kan jeg vælge at lave dem sådan. Eller jeg kan vælge at lave dem måske sådan lidt mere sådan flotte billeder, ligesom Brohaver, Johan og Fute og Ronny og sådan noget, der de gør. Sådan noget kunne jeg også lave. Jeg ved det ikke helt endnu, hvordan det skal gøres. Jeg tror for mit vedkommende, så vil det nok være lettest at have det der lille kamera, der man bare kan have med rundt og så lave noget, hvor man sådan lidt helt op i stemningen. Men man kan også vælge at fokusere den på flotte billeder der. Jeg ved det ikke helt, fordi det skal selvfølgelig være underholdende der. Så jeg tænker mere, at det er den der USA-vlog-stil. Og jeg har også spurgt på Instagram, at der omkring 70% har sagt til den der vlog stil som jeg havde i USA. For jeg synes at mine USA vlogs, de er nogle af de fedeste vlogs jeg har lavet og nogle af de fedeste at kigge tilbage på. Så dem er jeg rigtig stolt af og dem er jeg rigtig glad for også. Har jeg egentlig mere at sige i den her video? Det har jeg ikke rigtig, tror jeg. Så det var egentlig bare en kort informationsvideo, hvor jeg vil fortælle at jeg tager til England på lørdag. Ja, jeg håber I vil følge med i min rejse derover. Husk at follow min Instagram hernede under, jeg kommer til at opdatere den rigtig meget derover. Så det skal I ikke være i tvivl om. Husk at follow den og ja, det var egentlig bare en praktisk video. Jeg er rigtig ked af at jeg ikke har oplevet så meget den her uge her eller faktisk den en måned. Jeg har ikke oplevet det sådan 2-3 ugers tid, og det er jeg rigtig ked af, men jeg har haft nogle idéer til at lave nogle videoer. Der har været lidt hård skolestart, fordi nu har vi begyndt at være lidt senere fri, fordi nu skal vi have de timer, der vi ikke havde sidst. NG begynder at presse lidt på, men jeg håber det går. Jeg får streamet, jeg får lavet nogle videoer, og second channel den kører også på fuld smadre. Så jeg håber I nåede den her video her, og ja, som sagt, følg min Instagram, der står nede under videoen her. Så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Tusind tak fordi I så med, og ses vi bare.